Hej YouTube. Jeg har taget hjem til Mikkel, eller vi legede sammen hjemme fra skole af, og så har vi tænkt os at lave en video, og så vil vi gerne finde mod Skate 3. Og vi har, det er ikke sådan, at det er Mikes det her, vi har ændret dem til at være vores begge. Ja. Fordi vi havde engang en bror sammen, Ja. og så kunne vi ikke huske koden og sådan noget lort. Så blev det helt fail. Ja. Men det her det er vores første Skate 3 video. Ja. Vi har allerede lagt nogle dumme ud. Ja. Det er godt. Ja, og så har vi bare tænkt os at lave lidt tricks, og måske en mission, måske, eller et eller andet, eller Ja, og lave tricks. Og hvad hedder det? Dagens spørgsmål, synes jeg, vi skal have. Ja. Okay, jeg ved, hvad vi skal spørge om. Hvad? Jeg har allerede fundet på et. Hvad synes I er det bedste trick i skate? Ja. Hvad synes I er det bedste trick, man kan lave i Skate 3? Okay. Og jeg er totalt dårlig til det, og bare jeg rundt og lave epic ting og sådan noget lort. Okay, jeg tror lige, vi skal finde et andet sted at skate, tror jeg. Ja. Og jeg tror, om ikke særlig lang tid, så får jeg seriøst et capture. Jeg tænker bare at købe et capture. Jeg er fandme også, det er bare. Så kan vi begge have et capture hjemme hos hver, og så kan vi bare filme hver. Og ja, vi kom hjem fra skole her. Ja. Jeg kom bare lige til at cykle hjem til mig selv 2 gange, på grund af, at jeg skulle først gå hen med computer, så spille Minecraft, og så det næste, det er deres... Hov! Jeg har noget, jeg gerne vil sige. Hvor skal vi min iPad, fordi vi filmer med en iPad. Og please, ikke give hate, fordi vi spiller med en iPad. Vi skal nok få et capture så hurtigt som muligt. Vi kan bare ikke få skaffet et. Det går faktisk. Men jeg har noget, jeg vil spørge. Eller jeg har noget om I synes, vi skal have noget Hunger Game. Ja. Og jeg kan allerede godt sige, I må gerne komme ind på serveren. Vi skal nok give måske IP'en. Ja. Jeg flyver. Hvordan er det egentlig overhovedet, man egentlig skriver IP'en ned på det der? Det er jo bare at skrive det der. Nå, er det det? Ja, det der i stedet for, hvem der er noget, men det er bare skrive. Ja, den der anden. Ja. Okay. Så skal vi nok skrive IP til serveren, hvor vi spiller ind på. Er det ikke den der Hypix? Jo, jeg tror, det er den, hvor vi skal spille. Hov, og måske kommer der også Adventure Maps. Ja, med meget virkelig. Herobrine's Mission eller et eller andet. Mansions. Ja, Mansions. Og Return måske også. Herobrine's Return. Ryan. Men jeg er sådan totalt epic ring til det. Kom nu, det der det plejer du ikke kunne gøre. Epic! Prøv at spørge igen. Ja. Nå, Er det mega er spændende? det noget, du gerne vil tale om? Ja, jeg tænkte, vi skulle tale om lidt med, hvorfor at vi har gjort alt det der. Hvorfor vi gider at lave videoer. Ja. Okay, det første er, at vi tænkte, det er hyggeligt at snakke om... Og jeg vil gerne lige give et link til vores gamle kanal. Ja. For den er epic. Den er så sjov. Masser af trampolin, freakshots. Det er alt muligt sjovt trick, vi laver og sådan. Men Der var sådan en video, hvor den epic failede, hvor den faldt af trampolinen. ja, det er den sjoveste. Det er den her. Hej og velkommen! Nå ja. Det er altså totalt ring til det. Og bare sådan, I ved det, i den der kanal er det meningen, det lyder dumt, når vi snakker. Ja, det er ikke sådan, det er ikke sådan noget, vi selv har... Vi har faktisk ikke selv lagt sjove lyde på. Det er et program, vi har. Så jeg tror, mange af jer kender, det hedder Slow Pro. Ja, og det var i sommerferien. Altså, jeg plejer til Og at kalde det 2000 Slow Pro. Slow Pro. I can Og believe her- I can fly. Og så skal du lave multi-tricks og det. Eller det der. Nu fejler du. Nå, ja. Ja. Det går Nå, fint. vi har kun filmet 24 minutter. Ja. Sådan. Nå. Vi har nok tænkt os at lave 10 minutter. 10 minutter, så laver, Ja, så laver vi en episode 2. mere. Ja. Vi laver måske et par. Vi laver måske et par videoer. Bare sådan ved det. Hvis I ikke ved, hvornår vi har lagt den der video ud, det er, hvad sådan, er det ikke en måned eller sådan et eller andet efter nytår, sådan nogenlunde. Jo. Det ved jeg ikke, sådan 20. nogenlunde. januar eller sådan noget cirka. Sådan crap. Ja, sådan noget. Hvad får du glemmer? Det skulle lige meget. Men ja. Jeg har et spørgsmål. Havde I en god jul og en god nytårsaften? Ja. Og hvor mange af jer har fødselsdag i marts?
Ja, og mig. Ja, og mig. Hvis det er mig, så skriver jeg bare mig. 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 Og så står jeg mig. Mig, Ja. og så mig. Okay. Men hvor fuck er det, jeg sidder og fejler hele tiden. Men det er godt, det der. Men Objekt. se. Jeg hedder Mikkel. Og jeg hedder Mac. Det gør også være, at I ikke kunne se os, men... Ja. Vi bliver lige for stikker. Hvad hedder det? Det kan godt være, at det ikke er... Men hvis I synes, at kvaliteten er dårlig, så må jeg altså lige sige til. For vi ved jo godt, at den er dårlig. Ja, det er ikke verdens bedste. Men sådan Jeg får snart en iPad R, så hvad jeg kan bruge den til noget. Så hvad jeg kan bruge den til at filme. Jeg tænkte lige, du klarede det, siden du var ude lidt. Nå, okay. Jeg skal lige op igen, jeg er totalt fejlet. Ups. Det var man ikke. Det burde man skulle da lave. Jeg ville bare lave salto og alt muligt ned. Det ville jeg i hvert fald lave rulle og alt muligt ned. Jeg kunne ikke stoppe nærmest. Okay. Jeg vil gerne spørge... Nu har jeg spurgt. Ja, jeg bui. Maja, er der noget, du gerne vil spørge YouTubere? Om vi også spiller skate måske. Ja, jeg tror, de fleste spiller det. Ja, som flys. Ikke de fleste, men det kan være, der er nogen... Det kan være, at vi giver nogle tips til det, man skal. Og hvis I aldrig har hørt vores stemmer før, så er det fordi, at vi er nye. Altså nye på min channel. Ja, så vores navn. Men det var nye. Oh, fuck. Ej, nu gjorde jeg det igen. Så har vi godt bare gået og spille online, skal ikke det? Jo. Så var han stået lobby. Alt for lang tid. Gider I det? Hvad? Det var alt for lang tid. Det kan ikke huske, hvordan man gør. Nå. Team, hvorfor står der HQ? Er det ikke headquarters? Nej, Det er bare nogle former over 3 år. Jeg kommer over det. Headquarters. Hvad laver vi? Hvad er det? Jeg skal bare lige sige til sin mormor, lav en YouTube-video. Jeg skal lige sige, at I kan være bestyr. Det har vi ikke lige forberedt. Vi tænker bare, skal du lige filme hurtigt? Ja. Okay, så gør vi det. Er der nogle bukser? Du så klammer. Vi må da egentlig godt, må vi ikke godt give hints, eller link til nogle kanaler. Og bare så I ved, I må gerne adde os på PlayStation. Jeg hedder MAZA, og så ved jeg ikke helt den der streg, der hedder den der. Jeg hedder rigtig Masa Lucy, men hvad hedder den der streg der? Jeg er sådan en understreger ting, og godt det. Men I kan se, hvad jeg hedder. Jeg hedder Mikkel, og så 170303. Ja. Altså den... Ja, det er så klar i navnet. Ja, det er det, jeg hedder. Og jeg hedder MAZA, og så sådan en streg ting. Og så NUSI. Jeg ved ikke, hvad den er. Og det er Sådan en flad streg, der er helt nede i bunden. Nå, ja. Hedder det. Den der streg, der altid er helt nede i bunden. Ja. Det de alle sammen plejer at bruge til at lave mellemrum, for du kan ikke lave mellemrum på et snart. Det kan jeg i hvert fald ikke. Boom! Og jeg vil gerne give jer et hint til Robin Samse og Robin Kaja. Jeg synes, de er gode. De er okay. De er dårligste, synes jeg ikke. Det er det rene. Og er det rene? Det var langt nærmest i toppen af et fodboldstadion. Leroy Jackass! Yeah, boy! Men her har vi allerede. What? Allerede 10 minutter? ja. Skal vi så ikke bare sige et kvarter? Ellers skal vi bare stoppe den, og så må vi starte den igen. Kom nu. Vi giver den sgu et kvarter, drenge. Ja. Fordi jeg synes, vi skal... Vores første video mig. Fordi vores iPad er virkelig utryg for strømmen. Så
Så vi skal også lige have opladet den, så lægger vi den ud med. Er ikke det, vi gør? Jo. Og så vender vi tilbage. Let's boy! Seriøst. Det er først, jeg ikke skulle stoppe nu. Nej, det er ikke godt. Bare sådan en lille episk noget i form. Det gjorde jeg sådan et stykke vigtigt, så stod jeg i crowd til skal vi stoppe nu? Jeg venter lige lidt. Ja, vi venter til et kvarter. Lige op på hovedet. Og så kører vi en hel runde. Runden, ja. Fordi det stod bare fart af de der skills. Jeg tror aldrig, jeg prøver at spille. Jeg har prøvet at spille det, der faktisk bare kigge over. Så kan I se, når jeg spiller Black Ops 2, at jeg sådan finder ud af, hvor jeg får sådan en lidt klog, så det er godt. Okay, jeg skal noget. Og vi spiller begge Black Ops 2. Og jeg spiller FIFA. Og hvis I sender mig en vennermål, så skriv lige, hej, jeg er dansk. Fordi jeg har ikke sådan, så meget lyst til at være venner med nogle andre lande. Ja. Nej, skriv, at I er nogen fra YouTube. Skriv, at jeg har fundet jer på YouTube eller sådan noget. Ja, eller bare sådan, jeg kunne få at vide, at I er dansk og sådan noget. Bare sådan, at man ved, okay, du er dansk, ja, okay, du er dansk. Fordi jeg tænker, at der er nogle folk, der bare skriver hele tiden, og bare skriver, fuck you, man. Det gider vi ikke. Hvis du skriver det, bum, så gør jeg sådan, at I ikke kan komme ind og se vores video mere. Det er ikke det, vi gør. Nå, skal vi slutte med episode? Yeah! Okay, tak fordi I gad se med. Lige på like, ses YouTube, subscribe.